Ikke 15 kilo. Nej, det er nok sådan 500 gram eller sådan noget. 300 gram. Det var det, jeg fik på den fisk. Kan du tolerere? Og menneskers plastik. Hvad er du ved? Du er ved at lege lidt med den her? Ja. Du er ved at lege lidt med den? Ja, det er ikke med mening, men jeg har fundet en muskel. Jeg kan bruge den krabbefang. Lige præcis. Det er skat. Jeg skal nok vise mig som forsøger. Ja. Vi har pragtmåltid i aften. Det er de aldrig kommet med fisk, de kommer med muslinger, hva'? Ja, hvordan har du fået den til at sidde fast? Du har fået den igennem, tænker det. Ja, det er så god jeg er til at fiske. Ej, er det en, der lever? Ja. Det er flot, du er mange af Åh, den er fin, den der. Der er ikke mange fisk i den sø her, der. Det kan det godt være, det kun er sådan der. Den er rimelig helt. Ja, ved du hvad? Den er helt fin. Ja da, vi skal da have muslingen med hjem. Vi skal da have den til krabbefødder. Der er vel ikke krabber her, så jeg tænker. Det er da ikke sikkert, at kigge på to. Han har også losset sammen med grunden. Det er jo klart til tegnskat, hvis man er nok til det. Så skal vi grille i aften igen. Så er der fisk på menuen i aften, drenge. 4. Skal være noget... Og hvad er det så for en slags fisk? Regnbuer. Altså, regnbuer, ikke har putt det. Har du noget at slå den med? Ja, det har du. En special indkøbt kølle. Ej, en såkaldt tordenslægger. Ja. Hvad for noget franskbrød skal vi have til den, du? Det er det. Ja, noget sådan, jeg lige har regnet med. Ja, det er det. Godt gået, Henrik.